Hej, så blev det onsdag, og i dag skal vi lave spinat, eller skal jeg lave spinatpandekager med okse, kød, peber, frugt, ost og tomatsalsa. Så det havde jeg så tænkt mig at gå i gang med. Og i dag har jeg så også fået hentet mit nye kamera, men det er simpelthen så teknisk, så det magter jeg simpelthen ikke at sætte mig ind i endnu. Så jeg vil bare gå i gang med det her mad her. Jeg var lige ude i drivhuset og hente noget basilikum, fordi i denne her sådan salsa, der skal der 20 gram hakket koriander i. Altså frisk koriander, men jeg kan simpelthen ikke lide det, og det kan de andre heller ikke. Det kan godt være, at Nicolaj kan, men fruen og jeg kan i hvert fald ikke. Vi pisser om, at man er kredsen. Så det kommer man altså ikke i. Men så er det godt, at man har masser af basilikum ud i drivhuset, og det kan vi godt lide. Så det kommer bare i stedet for. Det gjorde vi også den anden dag, og det smagte eminent. Den her basilikum har stået ude i drivhuset rigtig længe. Og flere gange har jeg troet, at nu var det slut. Nu ville den dø, og nu skulle jeg også tage mig sammen til at få den fjernet. Men jeg har bare givet den vand, og så har den fået lov til at stå, og ja, så er den hele tiden blevet ved med at sætte nye skud og lavet flotte blade. Så man må sige, at den har faktisk holdt hele sommeren. Normalt så plejer jeg at skifte sådan en ud en gang om måneden, eller nogle gange hver uge. Men i år har den virkelig givet den gas og hygget sig, og været rigtig god. Så det har været dejligt. Det giver sådan lige en lidt friskhed, når der kommer basilikum i, synes jeg. Eller frisk oregano, det har vi også ude i drivhuset. Det smager også skønt, når man laver pastaretter og på pizza. Jeg gider bare ikke have det indenfor i huset, fordi så kommer der flue med det samme. Jeg ved ikke, hvorfor de tror, at det er en invitation til, at de skal hygge sig. Men det er det ikke. Det gider vi ikke. Så. Hvad mangler jeg så mere? Oh, det blev mig lidt slatten, det der, jeg havde der. Lime saft af en lime. Det kan vi godt lide, altså. Så det var meget heldigt. Egentlig så skulle der ikke avocado i den her salsa, men det skulle der i den, vi fik forleden dag, og det kan vi rigtig godt lide. Og nu var der, så jeg tog kun en i, det må have været mandags, og så en i dag, fordi der førte to med, og så tænkte jeg, ej, jeg vil godt lige gemme den ene, så jeg havde til i dag også. Men altså, jeg kan jo godt lide, hvis der er lidt mere avocado i end det her, så jeg har spurgt fruen, hvis hun gad at gå i Lidl, så må hun godt se, om de havde nogle gode avocadoer. Fordi det giver altså lige noget lækkert, synes jeg. Så må jeg hellere stille det her på køl.
Jeg fik også hakket det, der skal ned i oksekødet. I fyldet til pandekagen. Der skulle bruges et løg, to fede hvidløg, en halv peberfrugt. Jeg brugte så den hele, fordi jeg gider ikke have en halv liggende. 500 gram oksekød, noget oregano og paprika og tomat på røget vand og revet mozzarella. Så mozzarellaen skal nok bare ligges i pandekagen, når man ruller dem sammen. Men jeg tænker, at jeg vil lave pandekagerne, før jeg laver oksekødet. Det kan godt være, det er forkert, men det vil jeg gøre. Så det går jeg i gang med. Det har jeg altså aldrig prøvet før, at lave spinatpandekager. Men ja, en gang skal jeg jo være den første, men står af spinaten. Skal blendes med 3 dl mælk. Kunne jeg godt forestille mig, at kunne blive noget svineri, men så jeg tager lige halvdelen først, ikke? Jeg sviner bare helt vildt. Nå, jeg kan ikke huske, hvordan jeg bruger den her. Eller om jeg bare skal putte alt mælken i. Næsten den der grønne drik, lidt Veronica lavede i går. Fy! Lækkert synes jeg ikke, det ser lækkert ud, men det er måske bare mig. Grønt er det i hvert fald. Nå, hvad står der så? Når det er gjort, så skal der komme et hvedemel og salt i. Okay, og nu har jeg jo fået æggene igen i de her vildt nuttede, søde små bakker. Jeg er helt færdig med dem. Og der skal 3 æg i. Igen. To. Jeg kan godt mærke på min hånd, at jeg har siddet og tastet hele dagen på computeren, så vil den bare slet ikke samarbejde. Den gør hammerne nalder. Men jeg skal have noget at spise. Og det er mig, der laver det her huset. Nå, det var æg og noget salt. Jeg ved ikke, hvor meget salt der skal i, men jeg får den sådan der. Og hvedemelet. Der er, det skulle være 125. Thank you.
slat til at blive til... Nå, kan vi se, melet sidder der. Jeg er godt nok noget tømt noget. Jesus. Jeg tror, vi øver det ikke på. Nå, sådan er det. Bare sige, det lugter simpelthen så fælt det her, så det er helt uhyggeligt. Men det bliver da meget flot. Og jeg må indrømme, jeg synes, at dejen den var for tynd, så jeg tilsatte en lille smule durumel. Jeg tænker også, at det giver sådan lidt mere tykkhed i pandekagen. Det er faktisk okay at lave. Så det er helt fint. Sådan. Det bliver ret flot. Jeg sætter altså lidt derover, og så kan vi jo lige så godt komme i gang med at få lavet oksekød.
Nå, så skal vi have fyldt nogle pandekager. Jeg plejer altid at drysse en lille smule ost til i bunden på dem. Bare lige lidt.